Mig, der er nu for at supporte, gerne byde alle sammen rigtig velkommen. Og velkommen til alle jer sønderjyder, der er kommet herop. Tak, det er sgu dejligt at se. Det er lidt praktisk her, og jeg ved, der er en del herningfans, der mangler at komme op og få stempel endnu. Det er fordi, mellem klokken 1:30 og 2, der kan man købe drikkevarer hernede til 20 kroner stykket. Og fra 2 til 3 er det 30 kroner. Og det er altså specialpriser, det er kun for dem, der har stempel. Så der er det altså vigtigt, at I har det stempel her, og er tilmeldt, I har. Her klokken 12:45, så kommer tallerkenerne rullende ud herovre. Der er altså kun én tallerken til at være, men der er altså 3 stykker på. Så der er altså kun lige til dem, der har tilmeldt det her. Altså bare her. Og så kan jeg så forstå, at TV MidtVest, de også er her et eller andet sted. Så håber jeg, at vi får et par hyggelige timer her. Og som altid, når Herning og Sønderjyske de mødes, så er jo godt gang i en på isen. Det bliver der sikkert også i dag. Men velkommen til jer alle sammen. Og den kan godt lide, for det er ret fedt, at vi kan samle et par 40 dækker med op om. Det viser jo lidt om, at, at vi kan stå sammen. Og det er super fedt. Så tak for at bryde. Så hvis I skal nærmere sådan her ved pokalen her, hej Kim og Per, så er vi jo sammen til julefrokost her i Herning, og i midten her, der står det nye initiativ fra Sønderjyske. Hvad kan du fortælle om det, Per? Jamen, vi har jo flere gange haft nogle konkurrencer, når vi har mødt hinanden, og det er sgu lidt sjovt at konkurrere, når jeg så kan få en måneret. Og jeg har den kontakt med den her, fordi vi skal rent indeholde os selvfølgelig om den næste gang, når vi skal mødes. Det er det, vi har en konkurrence med os. Det er det egentlig, vi står frem og tilbage. Nu siger du vinderhold. Nu ved vi konkurrence. Du har jo et par gange lavet nogle vædemål, der er gået sådan ikke helt lige vejen. Så jeg kan kun spørge dig, løbehjul eller cykler? Jeg har ikke gået til cykler endnu, men jeg har prøvet løbehjul. Så det kunne godt være, at det var på et tidspunkt, du kunne prøve med cykler, men måske ikke helt for vøjen, så. Der er sgu nok langt på cykler, der ikke står til, tror jeg. Hvem er dig, Per? Løbehjul eller cykler? Det er jo så godt løbehjul, tror jeg. Det kunne være en interessant match på tidspunkt, formændene på løbehjul. Ja, men det kunne man godt, at du er her. Det tror jeg også godt. Hvis nu ikke Blue Fox eller Sønderjysk kunne blive danske mester i år, hvem kunne I så blive enige om, at skulle være det? Så kan jeg nok nødt til at sige Herning, fordi det er nok os, der har været længst fra den. Vi blev det i 12. Hvis I ikke kunne vinde, hvis Blue Fox ikke vinder, hvis Sønderjysk ikke vinder, ja, okay. Hvem kunne I så blive enige om, at skulle vinde? Ja, jeg har ikke så mange andre hold, tror jeg. Det er lidt svært. Så du skal simpelthen ikke kåre som dansk mester? Nej. Så tager vi nogle længder sammen. Ja. Hvem, jeg okay, på lægterne. Hvem synger bedst? Og det er ikke jeg selv, vi snakker om her. Nå. Vi snakker om fans. Ja, når det er rigtig kåren i Sønderjyske, så må vi nok indrømme, at så er der nok ikke mange, der kan hamle op med det. Og det siger jeg så som en herlig fan. Så er der smæk på der. Og så går ud fra Per, han bare siger, ja! Og men Herning, de har sgu altid kamp til træning, jeg synes, at Herning er gode til at være det også, når det ikke. Men de har også noget træning selvfølgelig nu her, for de sidste mange år, men det ikke rigtig kører på. Så jeg tror, generelt så tror jeg måske, at sønderjyske fans er dog lidt for forkert. Så ja, Herning gør det rigtig godt, men når det koger lidt, det også, så er det ikke så. Hansen, den må du gøre.
Skal du lige have den på billedet til support, at han har en herning? Nej. Men det er godt, at han er en stor, eller? Nej, hvis I nu trækker alle sammen, så kan vi nok... Ej, du kan for mig. Ja, første, og vinder